Hej, i dag er det mandag. Vi har fundet en masse information, som I kan se her. En masse, vi har fundet noget på Faktalink, som Jørgen hjælper os med. Og så har vi også fundet en masse artikler om reality shows. Og altså, det var jo ret godt, at vi fandt informationen, men vi kunne, altså, det var noget, vi godt kunne have gjort i weekenden. Så det var lidt tidsspillet, men det var godt, altså vi fik det ordnet på starten af dagen, så vi kunne bruge resten af dagen på at planlægge. Og så har vi planlagt, hvordan vores eget reality show skal være til vores produkt, som jeg synes, det gik meget godt. Vi kom alle sammen med idéer til, hvad der skulle ske i det, og hvad vi skulle lave, og sådan noget. Og så har vi også... og så har vi lavet et spørgeskema på internettet, som vi alle sammen har lagt op på vores Facebook-profiler, sådan så at vores venner og deres venner kan svare på vores spørgeskema, så vi kan få en idé om unges reality-normer, eller hvor meget de ser, og om de selv ser, hvad de synes om det og sådan noget. Så det er også ret godt, at vi fik den lagt ud i dag, sådan så at vi har lidt tid til, at den kan blive besvaret. Og samarbejdet, det synes jeg går meget godt, selvom vi har været op at skændes, men vi har diskuteret nogle ting, men det går fint, og vi kan godt finde arbejde sammen og være seriøse. Så, ja. Yeah. Hej, i dag er det tirsdag. Vi har været hjemme hos Kaja hele dagen for at filme vores produkt, som er en form for Hvem vil være millionær. Men i virkeligheden så ville vi have lavet et Paradise-inspireret reality-program. Men så kom Kia og sagde, at det ville være mere overskueligt, hvis man filmede det som sådan et Hvem vil være millionær, sådan så at man kunne få flere spørgsmål ind om reality shows, altså vores info og sådan noget. Og vi fik filmet det helt færdigt. Vi fik filmet det færdigt. Og så tog vi hjem til Olivia bagefter, hvor vi har næsten fået klippet det hele sammen. Så det er faktisk næsten færdigt, og det er blevet super godt og overskueligt. Og alt sådan noget. Så det er jo helt perfekt. Og så i morgen, så tager Kaja og Olivia og Kia ud og interviewer en tidligere vinder af Paradise, mens jeg går hen på skolen for at sidde og starte med at finde god information til vores fremlæggelse. Og så tager vi så bagefter hjem til Olivia sammen for at klippe interviewet klart, så vi kan bruge det i vores fremlæggelse også. Og så vores spørgeskema på internettet nu har der cirka været 105 mennesker, der svarer på det. Og vi regner med, at der kommer lidt flere til at svare på det, så det går også perfekt med det. Og vores gruppearbejde, vi fungerer, det er så fedt at arbejde sammen med dem, og vi skændes ikke så meget, hvis vi ikke gør, så får vi også en god, så vi lytter til hinanden, og det er ikke de helt store slåskamp, vi har, det er ikke bare nogle få diskussioner, men alting går super godt, og hej, i dag er det onsdag. Vi startede dagen med, at de andre piger tog ud og interviewede en, der hedder Cecilie, som har vundet Paradise i 2010 eller sådan noget, mens jeg tog hen på skolen for at starte med at lave nogle spørgsmål og så besvare, lave nogle spørgsmål, som vi så kunne besvare sammen, når vi kom hjem hos Olivia, fordi at efter de havde interviewet hende der Cecilie, så tog vi så sammen, så sendte de en sms til mig, og så tog vi sammen hjem til Olivia for at sidde og klippe vores produkt, som vi er færdigt, som vi har fået gjort nu. Og så har jeg svaret på spørgsmålene, som jeg sad og skrev, og finde noget mere, og klippe lidt i det der interview og sådan noget. Så det er de her spørgsmål, det er de her spørgsmål, vi har fået besvaret, og vi har fået lidt over 3,5 sider, så det er ret godt. Og samarbejdet, det er stadigvæk, det går stadigvæk godt, og alting fungerer bare, og det er super. Jeg har været lidt nervøs for, om vi har nok info og sådan noget, fordi at den første psykolog, vi ville snakke med, har ikke rigtig svaret os, så der er måske nogle ting, som ikke helt fungerer og sådan noget. Jeg er måske lidt usikker på, hvordan det kommer til at gå til selve fremlæggelsen, men jeg tror, det kommer til at gå meget godt, og vi kan få nok information, og
kommer til at se godt ud. Så. Hej, i dag er det torsdag. Vi startede med at mødes på skolen, hvor vi sad og snakkede lidt ting igennem om fremlæggelsen og sådan noget. Og så har vi snakket lidt med Jørgen om hvordan det går, og om vi har fået spurgt de mennesker, vi skulle spørge og sådan noget. Og hende der psykologen har stadig ikke svaret mig, så Kia havde på en måde, hun havde fundet en anden psykolog, som vi så har spurgt 4-5 spørgsmål om i dag, som vi har så sendt spørgsmål til ham, og vi håber, at han svarer lidt hurtigt, fordi at det kunne være ret fedt, fordi vi har lidt brug for dem. Det kan godt være, at der er nogle af de ting, vi kan få svaret helt rigtigt på i vores problemformulering, så det måske skal de ændres, men det tror jeg ikke rigtigt. Og sådan noget. Og ja, altså, jeg tvivler stadig lidt på, om vi har nok informationer til vores fremlæggelse, om det kommer til at gå godt nok, men jeg tror godt, at vi kan få det lavet her i dag og i morgen. Fordi at vi faktisk vores produkt er ret meget klar til at kunne blive, altså til at blive afleveret. Så det stress kan vi ikke stresse over mere. Og så i dag har vi også tog så hjem til Kaja ved en tiden, hvor vi så har siddet og sådan fundet ud af planlagt vores fremlæggelse om, hvordan det skulle se ud, og fordi vi tænkte at lave sådan et form for talkshow om sådan noget med rollerne og hvad vi skulle sige, hvem skulle sige, og fik sagt nok, og for sådan noget med et interview, der skulle passe ind og sådan noget. Har vi så fået siddet og planlagt og lavet lidt videre på, så det er også fint nok. Og vores spørgeundersøgelse, nu har der så været 123 inde på den, og som vi kan så bruge den til vores fremlæggelse med noget med statistikker og seertal og sådan noget, men vi kan så ikke rigtig, altså man kan jo ikke rigtig stole på den, fordi at man ved aldrig, om det er nogen, der har svaret seriøst eller ej, men man kan måske få et lille overblik over, hvordan tingene ser ud på den og sådan noget. Og jeg synes også, at min indsats til gruppearbejdet, synes jeg, altså jeg synes, at vi har lige stor indsats i gruppearbejdet, og vi fungerer godt sammen, selvom vi selvfølgelig diskuterer ting, men det er man jo også nødt til, for at få idéer frem og sådan noget. Så ja. Hej, i dag er det fredag. Vi har mødtes på skolen for at lave ting og få noget med vores fremlæggelse til at lave fremlæggelsen og powerpointet og finjustere det hele og sådan noget. Og så senere i dag har vi så tænkt os at til hos nogle af os at sidde og lave videre efter skole på fremlæggelsen blandt andet, så vi kan, jeg vil godt have, at vi måske kan være færdige med med selve det hele søndag, sådan så vi kan bruge mandag og tirsdag på at øve fremlæggelsen, sådan så det kan blive godt og flot. Og der skal sådan ske i dag, og så skal vi altså også aflevere vores produkt, hvilket jeg er ret, jeg synes, at vores produkt fungerer godt, og det er blevet godt, selvom jeg har tvivlet lidt på det, men jeg synes, vi har fået et flot resultat ud af det. Og vi startede jo også med at skulle noget helt andet end det endte med vores produkt, men jeg synes, at slutresultatet af det er blevet fantastisk flot. Og jeg synes, at vi som gruppe har fungeret godt sammen, og vi har arbejdet meget. Men jeg synes også, fordi at vi er jo som sagt så gode veninder, at nogle gange har jeg måske siddet og tænkt, har vi fjollet, eller vi har måske hygget os lidt mere, men vi har også kunne arbejde. Så ja. Og så har vi måske også nogle gange brugt for meget energi på måske de lidt lette og sjove opgaver, end at sidde og finde noget, altså finde info, altså måske brugt mere tid på, hvordan coveret skal se ud, fordi at det var ikke lige så hård opgave, eller altså bare nogle måske lidt ligegyldige opgaver, fordi at det var sjovt og nemt eller et eller andet, men vi har også fået noget info ud af det. Så jeg synes alt i alt har det været godt at arbejde med pigerne, selvom vi måske har fjollet lidt eller hygget os. Ikke for meget, men jeg synes det har været okay. Og vi har også, som sagt,
alle haft en indflydelse, god indflydelse på det, synes jeg, og vi har lyttet på hinanden og hørt efter, hvad hinanden har sagt, og taget imod. Altså vi har ikke været, selvfølgelig er vi stedige alle sammen, men vi har også kunne åbne os lidt for nogle af de andres idéer, det har jeg også gjort. Jeg synes også, at de har lyttet, altså vi har været gode til at lytte til hinanden, og komme med gode inputs og sådan noget. Så